If you want to understand the atom, you have to smash it. Most of them are looking at it, never yield its seeds. The smash box opens. Og se en dernede også. I latterlig brun, far. Latterlig brun, hvad snakker du? Vil du gå med blomster? Ingen om det er. Og nu har jeg bare smadret den helt. Går det den her? Nu vil jeg se. Den skal have. Det må nu lige have det her skød under armen igen. Men det er bare det jo. Hvad er det, gør det? Det er ligesom, hvis man køber en flaske vand til 20 kroner, ikke? Ja. Og man sælger den for 10 kroner, men siger, at man har tjent 10 kroner. Ja. Faldt ned der, jeg fik ned. Hvad står der? Summer Patch Kids. Fuck, det er dårligt lavet, prøv at se. En kan se det. Åh, det ser sådan her ud, hvor jeg gik. Hold kæft, det er rigtigt. Vi smager fandme alle, og jeg kan det godt.